Randi. En våbensag. På rastepladsen har tolderen Kjeld stoppet en svensk personbil. Det her må du ikke køre med i bilen ved din lommer der. Det er jo lovligt i Danmark. Aha, okay. Det er en våbenlovsovertrædelse. Aha. Har du andre ting end det? Ja, mina knivar. Hvor er de henne? De ligger der bak. Ja. Dem skal vi lige se. Der. Tak. Jag arbetar som kock på sommaren, så många knivar där kan jag ta. Det er mange, ja. Hvad bruger du dem til? Det är mina kockknivar. Det gør jeg. Ja, jag arbetar som kock. Du er kok? Yes. Nej, det är inte så. De där kostar 2 500 styck, snälla. Den her ligger i dør. Ja, man har så. I dør, og dem her, de ligger inde i bag ved bagsædet. Kom, vi lægger den sammen. Ja, det er lige meget. Det gør vi. Snälla. Ja, det gør vi bagefter. Du skal ikke stikke mig med en kniv. Nej, det ska jag absolut inte. Men det är bara det att de kostar så mycket. Jag vill inte. Vi passer på dem. Vi lægger dem lige her. Ja, men det är just att de ligger mot varandra. Kokkeknivene har ligget pakket forsvarligt væk i bilen. Så er de lovlige. Prøv at åbne her en gang. Skal du stande i Danmark? Nej, det ska jag inte. Jag ska i Sverige. Du har utrolig mange ting med. Ja. Han får hjælp af politibetjenten Randi til at gennemsøge bilen. Nå, du sørger for os. Yes. Hvad helvede bruger man sådan en til? Efter lang tid søgen finder Kjeld endnu en kniv. Den her er formentlig også ulovlig. Okay. Ja, det er en våbensag også. For den må ikke kan låses, den her. Gå Randi, en til. Jeg skal låse den for dig. Okay, det kan nog måske ligge en där också. Ja, dem skal vi lige have fundet også. Da kniven kan fastlåses, må bladet ikke være over 7 cm langt. Den er låsbar, så det giver helt sig selv. Den er 5-7 cm. Politibetjenten Randi tager svenskeren over til kontrolvognen. Han får en bøde for overtrædelse af våbenloven. De ulovlige knive konfiskeres.